alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave en videolog af Aalborg. Vi skal blandt andet til Queen of Scandinavia. Lige nu der er vi på vej hen for at skal se, at jeg fik taget nogle gravidbilleder i mandags. Og dem skal vi hen og se nu, hvor jeg er helt nøgen. Lige. Her ser vi skøjtebanen, Aalborgs udendørs skøjtebane. Og der er jeg blevet døbt. Og der skal min datter også døbes. Halløj. Halløj. Og velkommen til Skalborg. Du er en grøn mand. Alle folk tror, vi er idioter, men det er vi ikke glade med. Fortæl, hvad du skal i dag. Cecilie, hun skal deltage i Queen of Scandinavia 2016. Wow! Hvad forventer du af konkurrencen? Ja, jeg får lagt en pind, ikke? Vi er netop på vej ind i babysalen. Her er den! To etages. Men vi bliver nødt til at løbe nu, fordi vi skal shoppe. Vidste I godt, at Bilka her i Aalborg, det er faktisk Danmarks største Bilka? Så tag til Aalborg og tag Bilka og se Aalborgs største Bilka. Bilka fans. Det går, jeg tror, vi skal flytte til siden. Der kommer biler. Så må vi flytte sig. Skal jeg få mit hår? Jeez. Vi er tilbage fra behind the scenes, og vi står her med... Vi går her med Cecilie, som åbenbart kun filmer sin mund, vi ved ikke. Og se, nu har hun fået lagt makeup, og nu har hun fået taget billeder. Og nu vil hun være mere med. Selena Gomez. Nu vil hun åbenbart gerne være med på mit videoblog. Alt sammen, giv den op for Cecilie. Bilka! Bilka! Fra 8 til 22. Slå den! Vejen. Og der er Hjemmefix og Bauhaus og alt muligt. De, alle de store. Ilva. IKEA. Treasure Us. Små butikker. De store butikker. Det er de store butikker. I kender måske alle sammen det, når I skal i Toys R Us, og så kommer I altid hjem med et dukkehus. Det åbner også snart en biograf. Prøv at hente over. Hey, der er grøn mand. Velkommen til Aalborg Bus Terminal. Så kan man se, hvornår alle busser går i Aalborg. Det er fandme smart. Hvem arbejder herinde? Stop, stop video. Nej, hun er ikke så glad for at filme mere.
Vesterbro. Cecilie, hun er ikke enig med mig, men jeg mener, at det er Danmarks svar på Times Square. Det vil så være det hjørne heroppe, der skulle forestille alle butikker. Nej, skærmene.